Hej, og velkommen til den her video, hvor vi i dag skal kigge på, hvordan man laver en god graf. Og før vi går i dybden med, hvad en god graf egentlig er, skal vi først tale om, hvorfor det er vigtigt at lave en god graf. For det første, så giver en god graf et godt overblik. Og et godt overblik, det er ret vigtigt, hvis man skal lave videre databehandling på den data, man har brugt på at lave sin graf. Det kan fx være, at man har lavet et forsøg i biologi, og så har man ud fra sin data opstillet en god en graf og her gør den gode graf, det bare lidt lettere at lave den videre databehandling, kun som hvis man ikke har lavet så god en graf. Samtidig med det er det også i mange af de naturfaglige fag, at man skal inkludere øh, sine eksperimenter og de tilhørende rapporter, man har lavet til sine eksperimenter i eksamen, eksamenerne. Og her er det altså lidt lettere at sætte sig ind i, hvad det egentlig er, man har lavet, dengang man lavede sit forsøg, hvis man har lavet en god graf, kontra hvis man ikke har lavet så god en graf. For det andet så er det også således, at en god graf viser, at man virkelig har forstået, hvad det er, man har målt på, og hvad man har lavet i sin forsøg, hvilket også er ret positivt, ret positivt også i forhold til, at det ikke kræver så meget mere at lave en god graf, end at lave en mindre god graf. Og til sidst, men ikke mindst, så er det også lettere at spotte, hvis man har lavet en fejl, hvis man har lavet en god graf, så hvis man ikke har lavet så god en graf. Lad os nu lige kigge lidt nærmere på, hvad forskellen så er mellem en god graf og en mindre god graf. Her til venstre så ser vi en mindre god graf, og her til højre ser vi en god graf. De her grafer de er lavet ud for, en man mål sammenhæng mellem æblers e volumen og vægt. Og lad os lige prøve at dykke ned i de enkelte detaljer, der adskiller den mindre gode graf fra den gode graf. For det første så har den gode graf, den har både reaktionsforskriften og forklaringsgraven inkluderet i sig. Og forklaringsgraven det er det samme som er i anden værdien. Det er det ret væs væsentligt i forhold til det videre arbejde for eksempel. Ydermere så er det også sådan, at den god graf den har selvfølgelig en de diagramtitel, der viser, hvad, man, hvad det egentlig er, man har undersøgt sammenhæng mellem. Og til sidst men ikke mindst, så har den gode graf også aksetitler, hvor både størrelsen og enheden indgår i forhold til det, man har målt. Lad os nu kigge lidt nærmere på, hvordan man rent praktisk laver en god graf ved hjælp af Excel. Ja, nu er vi så inde i Excel, hvor jeg på forhånd lige har lavet reaktionen mellem æblernes volumen og æblernes vægt. Hvis man er i tvivl om, hvordan man skal lave reaktionen, så kan jeg godt anbefale, at man tjekker den tidligere video, som jeg lavede, hvor jeg gik gennem på, hvordan man laver reaktion i Excel. Men for nu, så lad os kigge på, hvordan man laver sådan en graf til en god graf. Det første, man gør, det er, at man går ind, og så trykker man på tendenslinjen, og så trykker man formater, formater tendenslinje grund til, at man skal gøre det, det er fordi, at man så kan, kan gå hernede i den her menu, og så skal man trykke på den her knap, vis ligning i diagram, og vis r værdi i diagram, hvor man så nødes for at opstille både sin regressionsforskrift, eller sin regressionsligning, om man vil, og sin forklaringsgrad. Dernæst, så skal vi, vil vi jo gerne have en diagram til på, og for at gøre det, så går vi op under den her knap, der hedder, knap, der hedder diagramdesign, og så tilføjer, tilføjer vi diagramelement, og så siger vi, at vi gerne vil have en diagramtitel og diagrammer. Og her, fordi det er jo sammenhæng mellem Ablers volumen og vægt, så skriver vi jo bare sammenhæng mellem Ablers volumen og vægt. Ja. Dernæst så vil vi jo også gerne have nogle aksetitler på. Og for at tilføje aksetitler, så går vi ind sammenstødet igen heroppe under diagramdesign. Tilføje diagram og så vælger vi jo bare vores diagramtitler eller aktietitler hedder det. Og så kan vi skrive, at vi har den uafhængige variabel, det er Ebelers volumen, så det skriver vi, æblers volumen. Og så skriver vi selvfølgelig også enheden. Her har man brugt, hvis jeg husker korrekt, uh, kubikcentimeter. Og så kan vi gå ind og gentage det for også at få en aksetitel på anden aksen, altså y-aksen. Og her har vi jo så æblers vægt. vægt i gram, hvis jeg husker rigtigt. Og således har vi lavet vores standardgraf til en god graf. Jeg håber, du kunne lide den her video, og held og lykke med at lave en grafer noget.